Hej alle mine smukke roser. I dag har jeg episode 19 af min Let's Play Stella Luna. Og i sidste episode, så var vi med Ariana ude at sælge nogle malerier, nogle af hendes malerier på gaden. Så gjorde vi hende også klar til en date med Daryl. Så jeg givet hende sådan en rigtig fin kjole, og det, oh my god, det er faktisk ikke engang en kjole. Det er bare sådan en top og et skørt, der sådan er sat sammen. En af mine simmer, som jeg spiller med off-cam, har jeg faktisk også givet den her kjole i rød, fordi den er så pæn. Men ja, og hendes hygiejne skal lige, jeg sætter det lige op, sådan. Men det er en nat i byen, sådan en, helligdag, eller anden art. Og så er der gratis mad og drikke på, er det kun på restauranter, eller er det også på bar? Det er jeg lidt i tvivl om. Men ellers så tænkte jeg, at de kunne tage ud og ikke bowle eller noget. I don't know. Men ja, jeg ved ikke helt om, vi skal sådan, skal vi kalde det sådan en date? Altså sådan invitere ham ud på en date, eller skal vi bare, hvordan gør man egentlig det? Kan man bare det her, eller hvad? Tror jeg ikke. Daryl, der er han. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror ikke rigtig, vi kan invitere ham på en date uden at måtte sådan, bare sådan ud af det blå, men så må vi bare rejse over. Jeg ved ikke rigtig, skulle det være på en karaokebar, skulle det være heroppe? Romantisk aura. Okay, det er måske lidt creepy, fordi det er, eller ikke creepy, men det er, sådan, det er måske sådan lidt underligt, fordi det er præcis det samme sted, hvor Stella Luna og Grace. Vi kunne også godt tage hen her i Windenburg. Jeg ved ikke, om vi skulle tage hen til Clinton, eller om vi skulle tage hen til Diskotek Pan Europa. Jeg skulle ikke. Jeg tror, vi tager hen her på diskoteket. Der er også en bar. Nej, vi tager hen på diskoteket. Og nogle af jer vil måske synes, at det her er sådan lidt, hvorfor? Eller sådan lidt, at I måske ikke vil have, at jeg skal gøre det her, men der er ikke særlig meget drama i den her let's play, og så derfor tænkte jeg, at det kunne være tilføjeligt drama, hvis hun blev gravid ved et uheld. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Og eftersom, at I ikke at det her ikke er en livestream, så kan I ikke stoppe mig, så bare lige, så I ved det. Så det er sådan, hvad der kommer til at ske. Hvis I spiller Sims, så kender I det der med, at man nogle gange har lyst til at tilføje lidt drama med vilje, så ja, det er det, jeg gør. lad os løfte hans humør, og så lad os fortælle en banke på vidighed. Oh my god, det kunne være sjovt, det kunne være rigtig, rigtig smukt, hvis vi kunne male, male efter model, og så bare male det her. Oh my god, det ville være smukt. Hej Ariana, det er mig, Grace. Skal vi hænge ud i aften? Øens Klint. Oh my god, det var der, jeg overvejede at tage hen. Men så skulle jeg bare i en busk, så det tænker jeg sådan, nah. Vi kan lige fortælle en sjov historie. Oh my god, hun har tænkt sig at gå hen og male. Det skal du ikke. Okay, nu går han indenfor, så går vi også indenfor. Det kan lige danse lidt sammen. Yay! Okay, i starten tænkte jeg, at hun var sådan nogenlunde god til at danse, men nu er jeg sådan lidt, okay, men det er sådan en simpel danser, åbenbart. Wait, hvordan ser hans festtøj egentlig ud? Okay, han tager lige sit festtøj på. Det danser jo nærmest ikke sammen. Vi kan lige bestille nogle drinks. Bestil drinks til gruppe. Så kan vi bare bestille noget rootbeer med flødeis. Og ja, det er gratis faktisk. Det er dejligt. Okay, Stella Luna er kommet hjem, og hun har tjent 288. Jeg tænker ikke, hun skal herover, det tænker jeg ikke. Jeg kan godt lide, hvordan jeg siger bartemp. Fordi det er ligesom bartender. Ikke stjæl min drink. Eller, lad være med at stjæle Daryls drink. Okay, godt, han stjæl ikke nogen drink. Hvad er der galt? Hvorfor er han så sådan trist? Han er utilpas, så må jeg hellere lige snyde med hans behov. Men jeg tænker lige, hun kan lige give ham et kompliment for hans udseende. Okay, der er alt for mange mennesker lige her, men hvorfor er der en anden med i vores samtale? Okay, jeg ignorerer det bare. Oh my god, kameraet er virkelig, virkelig svært at styre her. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor. Oh my god, han afviser den. Oh nej, nu er hun flov.
Okay, nu har de fået sådan en lille smule romantik. Så lad os prøve at give ham endnu et kompliment for udseendet. Hvad med at prøve at flytte lidt mere? Spørg om I skal hænge ud, han skal blive. Oh my god, nu flytter han også med hende. Oh my god. Nej, han må ikke gå. Han skal altså ikke gå. Nej, han skal ikke gå. Seriøst. Jeg hader nogle gange simpelthen. Nu kan vi godt invitere ham ud på en date. Men skal vi så have sådan en loading screen? Det gider jeg bare virkelig ikke. For kan vi ikke få ham til at blive? Der er et eller andet totalt galt med spillet. Fordi han er her altså ikke. Og jeg ved ikke, hvor han er. Nej, nu skal hun til at lave nogle dance moves. Så lad os prøve bare at invitere ham ud på en date. Og så lad os prøve at se, om vi kan gøre det her. Fordi jeg er så forvirret. Jeg kan simpelthen ikke få øje på ham. Sådan, nu er vi så taget på en date. Første kys. Oh my god, er jeg klar? Oh my god! Det er virkelig pinligt. Nej. Oh my god. Giv en opbundende tale. Okay, det var ellers lige så perfekt, men okay. Hvis jeg lige trykker frisk op, så bliver hun faktisk flirtende, så lad os lige gøre det. Så går det lidt bedre, tror jeg. Okay, nogen så flirtende, men den viser sig ikke, fordi at det er sådan. Så gør jeg lige sådan. Kan hun stadig synes, det ikke bliver flirtende? Sådan. Glamorøs udstråling. Føler sig attraktiv efter at have pyntet sig foran spejlet. Okay. Hvor er han så henne? Han bør være herude. Eller ikke derude, men vi går lige derud, og så håber jeg virkelig, at han stadig er her. Fordi hvis han bare er gået. Han er der. Han er lige der. Meget flirtende. Føler sig forelsket. Bare det at se en simmer. Føler sig forelsket. Fra at føle sig forelsket i nogen i nærheden. Bare det at se en simmer kan få hjertet til at banke hurtigere. Oh my god, han står bare og spiser chips. Hvorfor kan vi bare kysse ham på nakken, når vi overhovedet ikke engang har haft vores første kys? Okay, men i hvert fald, nu skal vi prøve at have vores første kys. Oh my god. Oh my god, hvor vildt. Oh my god, hvorfor kameraet går bare helt amok? Ulala. Okay, nu gør vi det. Og jeg trykker på at prøve at få et barn, fordi det er ikke det, hun vil, men det er det, jeg vil. Og ja, jeg gør det. Grunden til, at han afviste hende hele tiden, det er, fordi han er forlovet. Oh god, det havde jeg lige glemt. Det tror jeg også, at Ariana hun lige havde glemt. For at være ærlig. Okay, nu sker det. Okay. Så hygger de sig. Dang. Oh my god, hun ser nærmest ond ud lige der. Okay, jeg tænker, at hun skal tage hjem nu, fordi at klokken er sådan 5 om morgenen, så ja, så skal man, altså, hun skulle nok have taget hjem sådan for lang tid siden, men whatever. Det gør ikke noget. Det er fint nok. Okay, så er der nogen tilbage. Jeg ved ikke. Okay, vi venter til næste episode med at tage en graviditetstest, tænker jeg, fordi. Og så kan hun tage et. Ej, okay, jeg tænker ikke, hun skal tage et brugsbad. Jeg tænker bare, hun skal lægge sig til at sove nu. Det er ikke hendes seng. Det her er hendes seng. Og så Luna, hun har det fint. Hun sidder bare og spiller skak. Det er sådan noget, det er totalt sådan noget, hun vil gøre. Så tænker hun bare, hvor i alverden har Ariana været? Hun går bare direkte ind på sit værelse. nej. Men jeg kan se, hendes planter har lige brug for, at hun lige går ind og hjælper dem, fordi de ser lidt tørre ud. Så må de have brug for at blive vandet, så hun skal lige vande den. Jeg tror ikke, de har brug for andet rigtigt, end at blive vandet. Så skal vi lige sælge de planter, vi har fået. Det er ikke så mange penge, vi får faktisk længere, men det gør ikke noget. Det er mest, nu er det faktisk Arianas malerier, der giver os flest penge. Men vi har rigeligt penge i forvejen, så det gør ikke noget. Jeg ved ikke, om skal hun tage et skumbad? Hun tager bare et helt normalt brugsbad, tænker jeg. Skal hun ikke snart på arbejde? Det er lørdag. Oh my god, var det på en fredag? Det havde jeg slet ikke tænkt over. Det passer da meget godt. Jeg troede, hun skulle arbejde. Det skulle hun ikke. Det var faktisk ret godt. Men ja,
det må være det for den her episode. Så, så glæder jeg mig til at se dramaen udfolde sig i næste episode. Okay. Men ja, det bliver ret dramatisk. Men ja, sorry, men jeg blev lige nødt til at lave noget drama, så jeg håber, I er okay med det. Men i hvert fald, hvis I nød videoen, må I meget gerne huske at give den et like og abonnere på min kanal for at blive en smuk, smuk rose. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Farvel alle mine smukke roser.